Jeg prøver det igen. Jeg hedder Heidi. Hvad hedder du? Hvad siger vi til sådan en galt? Det er Vogn. Det er Vogn, dreng. Sjovt nok. Er du investeret mange penge sådan en? 50.000. Kan det gøre det, Jannik? Nej, det ved jeg nemlig godt. Hvor er manden, der ejer den bil her? Der var du jo. Jeg kommer ned til dig. Han står lige i hyret styrepælten. Ja. Var det der folk til i år? Ja. Eller 4 til? Nå. Og det er så en standard godt kvinder, du har skåret taget af og bruger som brændebil. Ja, jeg bruger som brændebil. Nej, selvfølgelig gør jeg ikke det. Det er en gammel Golf fra 87 og rigtig født som 1600. Splittet totalt af tilbage. Kaross, fået lakkeret, sandblæst, alt. Malet i julekasser, helt basic som kabine og tegnelakkeret, ramsløg. Der var virkelig gået detalje finish. Og der er sådan hen at lave motor på den, lavet en 2,1 liters. Faktisk originale motorblok med en anden grundtab og Golf 4 topstykke. Alt muligt, der er 4 motorer kastet sammen til en. Sådan der. Hvor lang tid har man om at lave sådan en bil? Det har taget 3,5 år at bygge den. Og du er stadigvæk rig, eller hvad? Ja, jeg har stadigvæk penge til det. Okay, godt nok. Skal vi ikke lige gå her? Du skal lige med op. Jeg siger, vi skal kigge med motor her. Du skal holde ham i hånden. Nå, kom så, du skal. Så kan der være en ny nullerkugle. Nå, det ser sgu da lige ud, det her. Det er der også. Jeg har ikke fået den indstillet endnu, men jeg skulle gerne sådan omkring 222 heste, skulle lave tur. Det er sgu da meget godt. Og så har den fedeste lyde sådan en. Den har en lille gas, og det er klart. Og hvad siger du så det? Det ved jeg godt. Men altså, ja, det har en fed lyd. Skal vi lige give en god minut med fuld mad, hvor tror ikke, at bilen kan lide den? Jeg tror, bilen kan lide det. Kan I også lide det? Ja! Skru op for den!
I stadig vågne der bag? Vi falder ned og holder igen, kan I mærke det? Jeg tager lige ud her. Så. Gamle mand. Og Han var på en 28, ikke? lige præcis.